Lulle. Nå, ej. Tillykke. Fuck, hvor fedt. Ej, det er så fedt for dig. Nej. Egentlig ikke, altså. Men det er så fint, altså. Ja, det ville jeg sindssygt gerne, men det går sgu ikke rigtig lige i aften. Jeg er ikke sådan rigtig helt på toppen, altså. Nej. Ja. Ja, det kan vi i hvert fald. Ja. Ja, ja. Lad os bare sige det. Nå, så er I tilbage. Jeg kan se, at vi allerede har Frække Frede og Donkey 53 og Mikkel Røv med. ₽50, tak. Om jeg vil gifte mig med dig? Ja. Lad os nu lige se. Hvordan min dag har været? Den har været okay, men altså sådan, ja, den har været sindssygt kaotisk, og jeg har været snakket med veninden, som hun er så, det ved jeg jo godt, men det er Julie der, hun er så blevet optaget på studiet. Det gør jeg også så ikke, men altså, det ved jeg jo, at det var lidt mit håb, mit ønske at komme ind, men og ja, jeg er okay, tak, men jeg har jo et ja, ikke? Altså, så er alt jo godt. ₽200 fra Henrik den Store for at fjerne min kimono. Ja, det skal jeg nok gøre, Henrik, men kun for dig. Mm-hmm.
Men så må der da gerne tikke lidt flere penge ind på chatten. Hvordan man kommer i seng med mig? Nu skal vi jo lige lære hinanden at kende først, ikke Henrik? Om hvad min bamse hedder. Men jeg har Reven her, Mikkel, og jeg har Bjørn Bjørn, og en Pokémon, som alle sammen er rigtig søde. Og så har vi en ny bruger, Hertugen 33. Dig kender jeg vist ikke. Men velkommen til. Det er dejligt, at du vil se med i aften. Måske du har lyst til at fortælle lidt om dig selv. Du vil smukke. Tak. Ja. Du er bare en normal fyr efter, ude efter lidt eventyr, selvfølgelig. Hvem er ikke det? Hvad skal jeg få at sutte på flasken bag mig? Hold nu kæft. Glemt. 100 kroner. Nej. Så skal jeg i hvert fald have 5.000 for at gøre det. Det ved jeg også godt. Men det ved du selvfølgelig ikke, Gertrud. What the fuck? Så du har overført 5.000? Hold da kæft, mand. Så. Tak. Hvad skal du have for at proppe den op i dig? Super jo. Altså, jeg propper den ikke op. Emma. Hvis jeg nogensinde skulle gøre det, så skulle jeg have... ...8.000 kroner. Nej. Nej, altså. Ej, hold nu op. Tusind kroner fra hertugen. Mener du det?
1.000 mere? Kæft. Ja, jeg vil bare lige høre, om jeg måske kunne komme forbi. Nej, men jeg er helt okay. Det var bare... Jeg er helt okay. Jeg vil bare gerne komme forbi, hvis det er okay. Jeg har bare ikke lige den længere historie, men jeg har bare ikke lige lyst til at være alene lige nu. Okay. Så ses vi om lidt. Ja, tak. Tak, Julie. Tusind tak. Det er virkelig sødt af dig. Tak. Hallo? Hvem er du? Hvor er du på at hen? Vil du ikke tjene noget, baby?